Hej, jeg er hjemme hos min veninde lige nu. Vi har en soveaftale. Og hvad laver vi? Vi leger med slik. Eller jeg er ved at pynte op. Så hvis du ikke ved, hvad det er sådan nogle heste, man kan lege med. Og hvor mange heste er du lige, du har? Jeg har 110, tror jeg. 110 heste har hun. Og Du har kun 10. jeg har kun 10 derhjemme. Hun har også under sengen her nogle ting. Vi hygger bare. Jeg har over hele mit værelse kæpheste. Hun har også en mega kæmpe stald. En hest der. Hun har seriøst bare alting med heste. Hun har heste over.